Hej Sepp. Halløj. Velkommen til Den Røde Græker. Anden omgang. Ja. Du er den første gæst, der kommer for anden gang. Nå, Det det er meget fedt. Ja. Nu er der kommet 10 afsnit ud. Og et af afsnittene er med dig. Og det var før, du skulle løbe Ironman. Ja. Og så snakkede vi om dine forberedelser. Og nu har du gennemført Ironman. Så godt gået. Stærkt arbejde. Så hvis du lige hurtigt skal sige, eller ikke hurtigt, du skal fortælle lidt om, hvordan det gik, og hvad din oplevelse var, og hvad din fremtidsplaner er. Det er det, podcasten skal handle lidt om. Og så er der selvfølgelig også lidt nogle lytterspørgsmål. Ja. Men du har gennemført den. Hvordan var det? Det var mega fedt. Jeg skulle lige til at bande, så jeg skulle lige til at overveje, okay, hvordan skal jeg sige det her, fordi det var virkelig en vanvittig oplevelse. Jeg ved, det er stadigvæk lidt syret, selvom at det er over en måned siden. Men alt spillede, alt kørte bare efter planen, og det gjorde, at jeg så fik den her tid, der var 10 timer og 24 minutter. Mm-hmm. Og jeg var estimeret til at komme ind på 10 timer og 25. Jeg havde et mål om at komme under 11. Så jeg er glad og tilfreds. Det var en varm dag, så der var heldigvis ikke noget regn, men det var perfekte forhold, synes jeg. Jeg synes ikke, det var for varmt, fordi jeg også kunne finde ud af at holde mig hydreret og kold hele vejen igennem race. Mm. Men jeg var godt nok nervøs lørdag og fredag, da vi sad her. Yeah. Men så forsvandt nervøsiteten ligesom der om morgenen, da jeg gik med min søster på Amager Strand, inden jeg skulle i gang. Men det var en så fed oplevelse, at jeg skal gøre igen. Ja, det vil også være en af mine spørgsmål på et tidspunkt. Men sådan, har du tænkt dig at gøre det her igen? Fordi hvis vi lige skal sige, hvis nogen ikke har hørt første afsnit, så en Ironman, det er jo, du skal svømme i åben hav i, hvad var det, 3,8 ikke? Jo. Kilometer, så cykler man 180 kilometer, og så skal man løbe et maraton, som er 42 kilometer. Og som vi jokede lidt med sidste gang, så var 42 kilometer allerede der, det er bare at skulle løbe 42 kilometer, det er meget, ikke? Men oven i det skal du lige cykle 180 og svømme 3,8. Og det kræver meget forberedelse, som vi snakkede om, og du trænede hvor mange timer om dagen, var det cirka? Det er forskelligt, men nok omkring 2 timer om dagen. 2 timer om dagen. Og er det noget, så efter du løb din Ironman, er det noget, som du har fortsat med at gøre? Træner du stadig 2 timer om dagen? Fordi... Nej, det gør jeg ikke. Efter Ironman, så stoppede jeg med at træne. Så skulle der lige holde en pause? Ja, jeg var mættet. Jeg var stadigvæk inde i den her Ironman-boble, men jeg fik også sådan en form for tomrum, fordi nu har jeg ikke noget race, jeg skal træne op til. Eller jeg havde halvmarathon, men det er jo ikke noget i forhold til den her full Ironman. Så jeg lå der og blev lidt halvsyg og udmattet hele krop, både fysisk og mentalt. Men jeg gad simpelthen ikke at træne, så jeg tror, der gik 10 dage, hvor jeg ikke lavede noget som helst, og var lidt småforkølet. Men så måtte jeg jo bare slå hul på bylden igen og komme i gang. Og det gjorde jeg så mellem de her 10 og 11 dage, og det kunne godt mærkes, men jeg havde også brug for det. Ja. Og som jeg sagde her tidligere, så har jeg jo også tabt mig lidt, fordi at jeg gider ikke at leve så restriktivt med min kost, husk at spise overdrevet meget med det ene og det andet, men at nu gør jeg bare lidt, hvad jeg har lyst til. Mm-hmm. Fordi det kan jeg mærke, det jeg har brug for, og at der ikke er for meget fokus, men at jeg stadigvæk holder mig i gang med mit løb og cykling, og jeg svømmer på intet tidspunkt lige. Men jeg skal i gang med at svømme igen. Svømning, er det, du har stoppet med det? Er det på grund af, at du synes, det var det, der var mindst sjovt ud af de 3? Ja, det er seriøst kedeligt at være i en svømmehal i 1,5 time og kigge på den blå streg, der ligger på bunden. Ja, det lyder fandme også kedeligt. Men det tager også bare lang tid, fordi hvis jeg skal svømme en time, så skal jeg nok lægge 2 timer af, fordi jeg skal bruge en halv time til at komme derhen og væk og klæde om og baske. Ja, det kræver lidt mere end bare til at løbesko på og så afsted, ikke? Lige præcis. Eller hoppe op på cyklen og så afsted, ikke? Så, men jeg skal i gang igen, og nu er jeg back on track. Jeg havde bare lige brug for det her break,
væk fra alle og have fokus på familien også. Og så ja, lige præcis. Ikke? Fordi konen må være glad for, at de 10-11 dage, som du tog pause. Ja, det er hun. Og det er et lille barn også, selvfølgelig. Ja, jeg får set Freja. Altså, det er jo ikke, fordi jeg ikke har set dem, men jeg kan godt mærke, at jeg har lige pludselig mellem 10 og 15 timer mere tid, jeg kan bruge på enten arbejde eller min dejlige familie. Ikke? Mm-hmm. Og det kan mærkes specielt meget på mig, at der er mere tid sammen med dem. Og det nyder jeg ekstremt meget, fordi det går virkelig hurtigt med Freja lige nu. Hun er lige blevet 3 her, dagen efter jeg lavede Ironman den 18. august. Og tillykke med hende. Så der var jeg ikke meget værd, men det går bare fremad nu. Altså, lige om lidt, så begynder hun jo bare at kunne snakke lige så godt, som vi gør nu. Så. Der er en Arrow-woman lige der. Ja, jeg prøver lidt. Jeg tror, jeg prøver lidt at få noget indflydelse ind over der, fordi det kunne da være super fedt. Ja. Hvis hun lige kunne... Har du nogle sådan ambitioner for din datters vegne? Skal hun et eller andet? Hun skal det, hun har lyst til. Men jeg vil gerne prøve ligesom at smide nogle bolde hen til hende og sige, kunne du ikke tænke dig det her? Hvad med det her? Og så må hun så selv vælge, hvad hun synes, der er fedt. Ja. Hvad med din kone? Dyrker hun noget? Hun er lige startet til reformer, tror jeg det er, det der hedder energi. Ja. Der er lige åbnet en ny afdeling i Rødovre. Men reformer, det er ikke noget konkurrence? Nej, det er det ikke. Det er rent bare at holde sig i form, ikke? Jo, men jeg prøver lidt at få hende til at blive en løber, så vi eventuelt kunne løbe et halvmarathon sammen. Det kunne være hyggeligt. I hendes pace, ikke? Sådan så at hun kan gøre det, og det bliver en fed oplevelse. Ja. Og så også bare, at vi får noget kvalitetstid sammen, sådan så at vi kan lave noget aktivt sammen, og at vi måske har Freja i løbevognen, eller hun står på sidelinjen med mormor eller morfar, eller hvem der nu er. Altså, der er virkelig mange, der er begyndt at... Altså, ikke begyndt, men der er mange, som har deres barn med i vognen, og prøver at gøre det her med løb, en kæreste ting, altså med noget, man gør sammen, ikke? Jo. Jeg er mere i tvivl omkring, om Freja, hun har lyst til at sidde i den vogn. Ja, det bliver... Men så må hun løbe med, og så må I skrue ned. Altså, så må vi gå ved forventningerne for et godt løbetræning, det skal bare skrues meget ned, ikke? Ja. Altså, og så bare sige, det er familiehygge, en aktiv familiehygge dag. Nå, men, altså, hvis hun skal med ud og løbe, så skal du jo højst sandsynligt til reformer også, jo, ikke? Muligvis. Hvordan vil du have det med det? Man skal jo virkelig ikke undervurdere reformer, så har jeg hørt, fordi det er virkelig hårdt. Ja, det skulle være vanvittigt hårdt. Du har ikke prøvet det, vel? Nej, jeg har ikke prøvet det, men det var det samme med yoga. Altså, jeg prøvede yoga her for mange år siden, hvor jeg bare tænkte, hvor slemt kan det være? Ja. Så kom jeg på et begynderhold, og jeg var ved at dø. Altså, jeg har aldrig svedt så meget i mit liv. Ja, og du har lavet en Ironman, ikke? Og nu har altså, Ironman fik mig op på det stadie, hvor jeg så svedte så meget, som jeg gjorde til yoga, ikke? Er du sindssygt, det var hårdt. Ja. Jeg har sgu også prøvet. Har du prøvet hot yoga? Nej, det skal jeg. Så tager jeg til udlandet for at prøve hot yoga. Jeg har prøvet det en enkelt gang. Jeg har prøvet det en del gange, faktisk. Men jeg synes, det er meget fedt. Det er meget fedt, den der varme sal. Altså, det er ikke vildt behageligt. Man skal lige vende sig til varmen, men... Det er ikke sådan i 35 graders varme eller sådan noget? Jamen, jeg kan ikke engang huske. Altså, men det er meget varmt. Altså, man drøber jo af sved, ikke? Og man skal sidde i sådan nogle positioner i rigtig lang tid, og man kan jo ikke komme ind i de der positioner, fordi vi stiver helvede til, ikke? Så det, Men... Jeg synes, det kan noget. Ja. Jeg har tænkt mig at prøve reformer også. Ja. Måske skal du invitere mig med. Så kan vi køre en time sammen. Vi kan også prøve det sammen, og så kan vi... Ja, så kan vi grine os selv af hinanden og optage det, og så kan andre grine også. Se, hvor dårlige vi er. Ja, det bliver nok ikke så godt. Hvad hedder det? Du er færdig med din Ironman, og det gik godt. Det gik, som du håbede. Hvad med fremtiden? Hvad er det næste mål så? For du skal i gang med at træne igen. Og så hvad er næste mål? Jeg har jo forhandlet lidt med konen derhjemme, fordi jeg har fortalt hende jo, at jeg var ikke færdig med den her sport. Og nu er jeg også blevet coach til en del atleter, som der skal lave den halve og den fulde distance her næste år. Så det er jeg super glad for, at jeg har fået muligheden for at hjælpe dem. Men jeg har forhandlet mig frem til, at jeg laver 2 halve distancer her i 2026, fordi det tager ikke for meget tid til, at jeg stadigvæk kan lave mit arbejde, men også være sammen med min familie. Og at Line, hun kan få lov til også at træne på de tidspunkter, som hun nu skal. Og så 2 halve distancer her i 26, og så går jeg efter den fulde distance i 27, men det er ikke bare for at lave den.
det er simpelthen for at prøve at kvalificere mig til Hawaii. Kona, som man kalder det. Verdensmesterskaberne. Ja. Så de næste 2 år, der har jeg lagt en plan for, at det er med henblik på at komme til Kona. Alright. Hvad skal der til for at kunne komme dertil? For at kvalificere sig til det? Jamen, jeg har hørt, at Ironman, de laver reglerne om, sådan så det er lidt af alle mod alle. Mm-hmm. Hvor førhen, der var det age groups, man konkurrerede mod, sådan så at jeg konkurrerede mellem 30 og 34 år. Mm-hmm. Sådan så at jeg stadigvæk kunne kvalificere mig i den age group. Men jeg skal lige ind og læse lidt mere om det. Men jeg tror, jeg skal ned omkring de under 9 timer. Okay. Så jeg skal lige slå 1,5 time af. Ah, det er en del. Ja. Og folk må sikkert tænke, det kan han sgu da ikke. Hvor jeg bare tænker, watch me. Ja. Jeg har høje ambitioner, og jeg gider ikke at nøjes. Og jeg vil prøve og se, om det kan lade sig gøre. Og sker det, så sker det. Sker det ikke, så prøver vi bare, indtil det sker. Eller indtil det ikke giver mening mere. Ikke? Fordi jeg kan jo lige så godt bare tænke stort og announce det, og så sige, nu prøver vi. Sæt sig hele baduljen, og så må det bære brist. Ja, spændende. Ja, så nu har jeg også købt en billet til Selamsey. Her den 30. august skal jeg lave den. Det er en halv distance. Så der er både købt hotel og det ene og det andet, og familien skal med, og så skal vi finde ud af, om vi skal køre derned, eller om vi skal flyve. Det er det eneste, vi mangler. Så nu er der fokus på det, og så skal jeg lave maraton. Der går jeg efter sub 3, fordi det bliver jeg nødt til at kunne. Jeg bliver nødt til at kunne løbe et maraton under 3 timer, hvis jeg gerne vil op i de tider. Eller ned i de tider, som det kræver. Så det er det, der er planen. Og maraton og den halve distance, og så kommer der højst sandsynligt en halv distance mere. Men hvad det er og hvornår, det ved jeg ikke endnu. Jeg skal lige have set, hvilke races, der er tiltagende for mig, om det bliver i Danmark, eller om det bliver i udlandet også. Nu er det noget stort, du planlægger på at udføre. Hvordan skal din træning være anderledes i forhold til, hvad den har været op til det her Ironman? Hvad vil du kigge tilbage på og sige, det her, det skal jeg forbedre mig, og det skal jeg blive bedre til, og hvordan vil du kunne opnå det? Jamen, det mentale. Jeg skal stole mere på mig selv. Jeg skal lade være med at holde mig tilbage der og tænke, jeg kan ikke. Eller nu er det for hårdt, nu brænder jeg ud, hvis jeg fortsætter med at ligge i den her pace her, eller i de her watt. Og, så det er det, jeg skal arbejde rigtig meget med. Men jeg skal også dele mine træninger op i blokke, sådan så jeg kan blive endnu bedre til at løbe, hvor der er fokus kun på løb, eller ikke kun, men at der er mere fokus på løb, og så lave nogle andre blokke, hvor der er mere fokus på svøm og på cyklingen, sådan så at jeg ligesom får 2 eller 3 måneder, hvor at så cykler jeg 5 gange om ugen, løber 2, svømmer 2, for eksempel. Sådan så at der virkelig er høj volumen og høj intensitet på én disciplin, så man kan virkelig blive god til den, ikke? Så det er det, jeg har tænkt mig at prøve, og se, om det virker. Og ellers så bare holde vægten, spise, sove. Det er klart noget af det, jeg vil fokusere på. At alt det, jeg kan kontrollere, og det, som jeg ved, der gør, at man bliver en god atlet, det er det, jeg vil gøre, ikke? Det er nemmere sagt end gjort, men nu prøver vi. Det er også derfor, det er fedt, at jeg har helt til 27 til ligesom at prøve at kvalificere mig, og jeg så har de her halve distancer til netop at øve mig, stadigvæk holde mig i gang, og stadigvæk få den her følelse af, okay, nu er der race day, nu er der race week, og ligesom øve de her transitions i de her forskellige løb. Plus, at så får jeg også erfaring ind fra, okay, nu er jeg i udlandet, hvordan er de her Iron events, sådan så det ikke kun er i København, jeg lærer det. Ja, selvfølgelig. Så. Og det er 2027, du gerne vil komme til verdensmesterskaberne? Det er i hvert fald det, jeg gerne vil kvalificere mig. Jeg ved ikke, om det så også er samme år, at du kommer til at jeg kommer til det, men jeg håber, at jeg kvalificerer mig til Ironman Copenhagen 27. Fordi den skal jeg lave, den køber jeg billet til næste år med det samme, når de annoncer den. Og så er det ellers bare at klø på, som jeg allerede gør fra i dag. Så bliver det 2 hårde år, hvor du bare skal smadre igennem. Det gør det i hvert fald. Så. Hvad siger konen til det? Jamen, hun synes, det er fedt,
også fordi vi har ligesom snakket om, hvad der giver mening, sådan så at det ikke påvirker familien for meget. Også fordi jeg må ærligt talt indrømme, jeg gad ikke at lave den fulde Ironman igen i år, eller næste år. Så det var også helt fint. Fordi den halve distance, den kan jeg godt bare lave i gåseøjne, uden problemer. Så er det mere, hvor hurtigt vil jeg gerne lave den. Så det påvirker ikke familielivet så meget, som den fulde distance vil gøre. Og så længe det ikke gør det, og så længe der er tid til familie, og der er tid til arbejde, og alle de her ting her, så er der ikke sure miner fra hverken min eller hendes side af. Og nu har vi snakket lidt om familie, og det har jeg fundet ud af, hvordan I skal balancere sådan træning og familieliv. Du har jo også et job. Så dem, der lytter, det tænker, okay, har han nogle millioner i bankkontoen, og kan bare træne hver dag? Vundet i lotto. Ja, lige præcis. Men du har faktisk et job, og det går godt med Biksen, og jeg har fået nogle nye lokaler. Kan du forklare lidt om det? Ja, altså vi har lige fået, vi plejede at ligge på West End, her på Vesterbrogade, 2 minutter væk fra Vester Bronx Gym. Ja, hvad er det job? Ja, jeg er fysioterapeut, har min egen klinik sammen med min partner Thomas. Vi hedder Physio Nordic. Og nu flytter vi til JM Thielsesvej på Frederiksberg, som der ligger på en sidegade til H.C. Ørstedsvej. Det er cirka 5 minutter væk herfra på cykel. Vi kommer stadigvæk til at være lidt heroppe i VB, fordi vi har nogle sportsatleter, som der har brug for mere plads. Så vi siger ikke helt farvel til Vester Bronx. Men vi kommer hovedsageligt til at være dernede og driver vores profession der. Thomas, mig og Sara. Og så kommer der formentlig også en massør ind her inden længe, som man kan få noget sportsmassage af den person. Og det glæder vi os ekstremt meget til. Og nu er der bare fokus på at få alt udstyr dernede, få briksene dernede, få gjort lokalerne lækre. De er helt spritnye med de der lydisolerende lameller, så du bliver helt skilleret, når du går derned, hvis der ikke er noget på væggene. Men super fedt, super lækkert. 120 kvadratmeter. Så nice. Så når det er klart, så kan folk komme ind og få en behandling hos jer. Hvad gør fysioterapi godt for folk? Hvorfor skulle man tage en time hos jer? Hvad vil det gavne dem, som enten træner eller ikke træner? Hvad kunne det give? Jamen, hvis du har en skade, som du ikke ved, hvordan du skal håndtere, eller skal have hjælp til, så er det jo et rigtig, rigtig godt eksempel at tage ned og få hjælp af en fysioterapeut, fordi vi er bare de bedste til bevægeapparatet. Så hvis du har døjet med en skade i flere måneder, eller flere år for den sags skyld, som folk også har, så vil jeg hive fat i en fysioterapeut, og så vil jeg hive fat i os, fordi vi ved vores kram. Og det er knæsmerter, ankelsmerter, hoftesmerter, rygsmerter, skulder. Det er hele. Så hvis du ikke er skadet, og du bare gerne vil blive bedre til det, du er i gang med, så er det jo også oplagt at tage en fysioterapeut, fordi en ting er, at vi har med skadede personer at gøre, en ting er også, at vi elsker at have med folk, der ikke er skadet, som der bare vil blive bedre, fordi så kan vi tage det til næste niveau, fordi vi kigger på, okay, hvor kan vi optimere henne, og hvad er det, hvor er det, du lægger henne, og kigger på styrketræningen, men også bare endurance, hvis det er det, man er indenfor, og så ligesom lægger en plan ud for det. Og så hvis der sker nogle komplikationer på vej, så har man jo allerede en fysioterapeut som træner, som der så kan gå ind og hjælpe og sige, okay, nu er du overbelastet her. Vi gør lige sådan her, sådan så det ikke bliver værre. Nice. Så hvis man gerne vil udføre en Ironman for eksempel, så man fat i mig. Få fat i SF, så kan han give dig en lille plan, og der kommer til at handle lidt om kost, om sovevaner, om struktur med familie, og tjek din knæ og ankler og skuldre og så videre, sådan så det hele spiller, ikke? Jo, man kan ligesom sige, det fede ved at tage mig, hvis det er, at du får det hele i en person. Sådan så du har ikke 4 forskellige trænere, hvor den ene er en personlig træner, den ene er Ironman coach, den anden er fysioterapeut, og den tredje er en kost- og ernæringsvejleder. Men at du har det hele i en person, sådan så du hører på en mening, en måde at gøre det på, men er åben for at prøve andre muligheder, hvad der giver bedst mening, fordi man kan også bare blive for forvirret, hvis der er for mange kokker om den samme suppe. Ja.
Så det er også lidt det, der er fordelen ved at tage mig, men også tage generelt Physio Nordic, fordi vi kan det samme som en personlig træner, og meget mere. Fordi vi ligesom er fysioterapeuter, autoriseret, vi kan vores krav, ikke? Nice. Hvad hedder det? Vi har fået nogle lytterspørgsmål også. Spændende. Ja. Der et af dem er, løber du tit intervaller? Ja, jeg løber intervaller lige pt. 2 gange om ugen. Ja. Og hvad gavner det at løbe de her intervaller? Jeg kan jo lige prøve at se her. Mine intervaller er med til at gøre sådan, så at jeg kommer højt op i pace, og min puls den også bliver høj, sådan så at jeg netop kan blive hurtigere, når jeg løber mine races. Så intervallerne er med til ligesom at skubbe loftet, sådan så du får en højere VO2 max, og derfor også kan ligge med en lavere pace i lang tid. For eksempel til halvmarathon, der havde jeg en threshold på 4.18, 4.15. Da jeg var færdig, så fik jeg en ny threshold, der sagde 4.10, fordi at den havde fundet ud af, okay, du kom ind på den her tid, 1 time og 31 minutter, og det svarer til den her average pace. Så derfor kan du ligge i flere, eller i lidt over 1 time, måske endnu længere tid, i lang tid i hvert fald, med den her threshold på 4.10 for eksempel. Så intervaller er med til ligesom at stresse kroppen ekstremt meget op der, hvor du virkelig har det slemt og har det hårdt, for at det faktisk bliver nemmere for dig at ligge på din race pace, som du skal løbe i. Ja. Op til et maraton, vil du så løbe stadig intervaller, eller er det noget, du gør lang tid før et maraton? Altså, hvordan hvis vi nu skulle... jeg tror, de fleste vil nok have det okay med at løbe et halvmaraton. Det er noget, man kan overskue-agtigt, ikke? Vil du løbe intervaller op til et halvmaraton? Det vil jeg. Det vil du. Jeg vil løbe både intervaller, long runs og easy runs. Og så vil jeg tilpasse det ud fra, hvor jeg ligger min long run, og hvor jeg ligger mine intervaller, sådan, så jeg kan nå at restituere fra det. Men på et halvmaraton, hvor lange vil intervallerne være? Vil det være sådan 400 meters intervaller? Vil det være 1 kilometer, 5 kilometer? Det vil jo være det samme, men jeg kører ikke ud fra kilometer eller meter, jeg kører mere ud fra tid. Fordi det er meget nemmere, og synes jeg personligt, man kan også gøre det med kilometer, der er ikke noget, der er mere rigtigt end det andet. Men for mig der er det nemmest at korrigere det med tid, fordi så ved du, at du løber det samme antal tid hver eneste gang. Så du skal løbe, i dag skal jeg løbe 1 time intervaller. 4 gange 8 minutter i zone 4, og det bliver nok omkring de her 12 kilometer. Det er omkring, ikke? Ja, okay. Hvorimod, at hvis jeg skulle lave den her igen, og jeg så lige har været syg eller et eller andet, så har jeg jo stadigvæk den her times intervaltræning. Men så vil jeg måske ikke løbe 12 kilometer, så vil jeg måske løbe 9 kilometer, fordi at jeg er i dårligere form, eller ikke dårligere form, men min krop er smadret, fordi jeg lige er kommet tilbage fra sygdom, men du har ikke det der mål. Jeg skal løbe 12, og så er du måske 1,5 til 2 timer om at løbe 12 kilometer, og så stresser du kroppen endnu mere på den måde. Så det er derfor, jeg kører efter tid, sådan så du stadigvæk får den samme stress, samme tidsinterval. Nice. Så du vil stadigvæk lave intervaller, selvom at du træner op til 10 kilometer, et halvmaraton, et maraton, ultraløb, hvad du end træner op til. Det er mere, hvornår skal du stoppe med at træne hårdt, inden du laver din race. Og der vil jeg sige, der stopper du bare en uge før. Så du begynder at skrue stille og roligt ned. Lad os sige, du har om søndagen, så når du træder ind mandag, så er du allerede i race week der, og så har du måske en hård træning om mandagen, og så er det ellers bare at køre langsomt ned i deload uge. Lige præcis, hvor du lige er op og kysse din race pace i 20 minutter, 2 gange om ugen, eller 2 gange den uge, ikke? Sådan så du er klar i benene, du er klar mentalt til at lave det her race. Ja, nice. Et andet spørgsmål var også, det er en person, som har løbet halvmaraton nogle gange. Hvornår skal han prøve et helt maraton? Hvornår vil du mene, at man er klar til at løbe et helt maraton? Jamen, når du føler dig klar. Er der nogle små mål? Altså, hvis personen har løbet halvmaraton, så tænker jeg også sådan lidt, så kræver det ikke meget mere træning, før at du kan løbe det helt maraton. Så er det mere
hvor hurtigt vil du løbe det her hele maraton, ikke også? Ja. Det er måske mere det. Jeg vil sige, hvis du mentalt er klar til at gå efter at løbe et maraton, efter du har løbet, var det 3 halvmaraton? Ja, det tror jeg. Så vil jeg sige, så skal du bare lægge din træning efter maraton. Fordi hvis du har billet til maraton i maj, så er det bare at gå i gang med at træne og få de der lange ture ind nu, så skal du nok blive klar. Så er det mere, hvad vil du gerne ind mere tid, og så gå efter det. Hvis man nu skulle sige, at man skal have en tid under 3 timer, hvad kræver det? Puha, ja, det kræver hård træning. Det er ikke bare noget, man lige gør jo. Jeg kan ikke engang gøre det endnu. Nej. Hvor mange timer om ugen skal du... Jeg vil nok sige, at du skal løbe mellem 4 og 6 gange om ugen. 6 det er måske lige over kanten. Jeg vil nok sige mellem 4 og 5 gange om ugen, og så styrketræning 2 gange om ugen. Ja. Og så måske kombinere det med noget cykling, hvis det er, og så måske, hvis det er for meget at løbe 5 gange om ugen. Igen, man tilpasser det efter den enkelte person. Men der er det igen, fuld fokus på din kost, din søvn, restitutionen, og hvordan du udvikler dig igennem din løbetræning og styrketræning. Og hvor mange kilometer tror du, man skal cirka have i benene om ugen? Jamen, jeg ved i hvert fald, jeg løber jo med omkring de her 35-40 km om ugen, men det er også fordi, jeg cykler ved siden af. Ikke? Jeg kan stærkt anbefale at gøre det på den måde, fordi så får du også cyklingen ind, og du kan altid cykle, efter du har løbet en lang tur, fordi det ikke stresser kroppen lige så meget. Og det er også godt for dine ben. Men hvis det kun er løb, så vil jeg nok sige, så skal du nok op omkring plus 40. Og hvis ikke lidt højere op. Men ja. Dejligt. Der var nu er vi i Vesterbronx, og der er altid lidt konkurrence herinde. Du løb en halvmaraton. Hvad løb du den på? Jeg løb det på 1 time og 31 minutter. Og der er en her i VB, som har slået dig. Ja, I know. Han var ret glad. Det var Theis. Det var Theis. Hvordan føles det, at Theis har løbet lidt hurtigere end dig? Jamen, da han sagde det til at starte med, der var jeg sådan lidt, du tager pis på mig. Jeg skulle lige til at sige, siger du bare den her tid, fordi jeg sagde 1 time og 31. Men så kunne jeg faktisk se på, om han mente det faktisk. Så var jeg sådan, okay, det her, det skal jeg ikke joke med. Men jeg er super glad på hans vegne, og jeg så det faktisk ikke som en, okay, han har slået mig. Jeg var bare mere sådan, det var sgu da fedt. Ja. Altså, han løb sammen med Janus, som der også er sindssygt hurtigt. De 2 hurtige fyre. Så jeg ser det heller ikke som sådan en konkurrence om, hvem der kan løbe hurtigst, men selvfølgelig har man stadigvæk det her konkurrencegen om, okay, jeg vil da gerne være den hurtigste, der går heroppe i VB, men igen, jeg synes virkelig også, det er fedt, at der er så mange, der kan løbe så hurtigt. Jeg er ret imponeret over, hvor mange der egentlig kommer ind under 2 timer. Ja, eller altså, under 1,45. Der var virkelig mange her fra VB, som kom i rigtig gode tider. Altså, det var helt vildt. Jeg mener også Stephanie, som der træner heroppe. Hun, ja, 1,45, ikke? Jeg tror, det var 1,44, hun kom ind på. Og Maja på 1,40. Altså sådan lidt, holy shit. Også bare alle. Altså, det var sådan, alle, som der var på mit feed, det var sådan enten 1,20 eller 1,25 eller 1,38 løb min søster på, ikke? Og det var hendes første halvmaraton, hvor det bare var sådan, okay, for 2 år siden, der kom jeg ind på mit første halvmaraton på 1,52, ikke? Og for 5 år siden, der var det normalt at komme ind på 1,45, 1,50, hvis ikke for 10 år siden også, hvor nu er det jo normalt at komme ind på 1,20, 1,30. Altså, det er så vildt, hvor gode folk er blevet. Ja. Altså, der er sket et ryg. Ja, men jeg vil sige, det går måske også ind og skaber noget frygt for dem, som der måske ikke er så gode løbere. Sådan så, fordi nu er der jo Strava, der er Instagram, der er TikTok, der er alle de her sociale medier, hvor vi ligesom se hvor god jeg er til at løbe, til at cykle, og hvis det ikke er under 5 minutter per kilometer, så er man ikke hurtig. Hvor at der tror jeg, der skaber det noget frygt for dem, som der løber med en pace på 6 eller 6:30 eller 7:00, hvor de bare tænker, jamen så kan jeg lige så godt lade være med at løbe. Hvor jeg bare sådan, det er stadigvæk flot, at du kommer ud og løber. Fordi bare det, du kommer ud og løber, så er du allerede langt længere fremme, end dem, som der bare allerede har givet op. Så bare fordi du løber med en pace på 5:30, gør det dig ikke til en dårlig løber. Der er bare nogen, der er ekstremt gode til at løbe, og så er der nogen, som der er
lige begyndt at løbe, og derfor er man ikke det sted, hvor at ham, som der har løbet i 5-6 år, kan løbe med en pace på 34, eller på 3.30 for den sags skyld. Ja. Ikke? Så. Man skal måske også bare lære at konkurrere med sig selv kun. Altså prøv at slå dine egne tider, bare blive en bedre version af dig selv, for så at sige. Ja. Altså, hvad med at sammenligne sig? Man skal ikke sammenligne sig med dem på et pace på 3-4 stykker. Altså, især hvis du er helt ny inden for løb, ikke? Altså, du må gerne have det. Jeg tænker også sådan, man må gerne have det i tankerne, at det er en mulighed. Altså, det kan godt lade sig gøre at komme helt derned, selvom det kan føles fuldstændig vanvittigt. Altså, jeg løber heller ikke særlig hurtigt. Altså, så for mig at komme under 4, det er sådan, hvordan kan sådan det lade sig gøre? Sådan er det også for mig, når jeg ligger og løber med 4.00. Jeg skal løbe i dag med 3.55 pace, ikke? I 8 minutter. Og det er hurtigt. Altså, der kan jeg ikke ligge 4 gange 8 minutter. Så der kommer jeg nok til at ligge på en pace på 4.10, 4.15, ikke? Og det er også stadigvæk hurtigt. Jeg er stadigvæk selv overrasket over, okay, det er altså hurtigt. Det er lidt crazy, ikke? Og jeg sammenligner mig jo... Nogle gange sammenligner jeg mig jo med de bedste af de bedste. Altså, der er lige blevet slået verdensrekord på maraton i Ironman World Championship. Han løb maratonet på 2 timer og 29 minutter, efter han har svømmet og cyklet, ikke? Det er jo insane. Ja. Det er jo insane. Nu begynder de at konkurrere mellem, okay, hvor tæt på 2 timer kan man komme, ikke? Ja, og bare, altså, verdensrekorden i maraton er lige under 2 timer, hvis du kun laver det. Hvis du kun laver det. Forestil dig lige, altså, han er en halv time langsommere. Og han har lige cyklet. Og han har lige svømmet og cyklet, ikke? Altså, det er jo insane. Ja, det er... Og hvis jeg begynder at sammenligne mig med ham, så begynder jeg jo lige pludselig, okay. Så bliver du demotiveret også, ikke? Fuldstændig. Altså, der er jeg jo virkelig dårlig. Han løber et maraton med en pace på 3.38 eller 3.33. Det er jo insane. Vi kan knap nok spurte sådan 500 meter i det pace. Altså, det er sådan... altså, jeg kan knap nok løbe 5 kilometer i den pace, ikke? Altså, så er jeg død. Ja, jeg skal spurte rigtig hurtigt. Ja. Jeg skal løbe alt, hvad jeg kan for at ramme det pace der. Og det, altså, jeg kan jo ikke løbe en kilometer, tror jeg. Det ved jeg sgu ikke, om jeg kan. Altså, nej, det er hurtigt. Det er fucking hurtigt. Altså, og det løber en fucking maraton på det, ikke? Lige præcis. Altså, det er jo helt sygt. Men ja, det kræver mange års træning, så det er ikke dem, man skal sammenligne sig med. Man skal måske lige sammenligne sig med sine venner, dem man hænger ud med, og måske komme og starte en løbeklub, for eksempel Pace Runners, Pacemakers, undskyld, skide godt, at jeg glemmer mit eget navn. Løbeklub. Eller man kan komme til Gasolin hver anden tirsdag, der løber jeg. Skal vi lige reklamere lidt om vores 2 løbeklubber? Det synes jeg da. Vi skal da også næsten prøve at slå den sammen så. Vi skal lave et eller andet event, hvor vi lige... Du løber også om tirsdagen, gør du ikke? Jeg løber hver tirsdag kl. 17. Jeg løber hver anden tirsdag kl. 17. Jamen altså, de tirsdag, hvor du ikke skal løbe, så med din egen løbeklub, så må du komme forbi os. Ja. Vi mødes på Cisternerne, og så er der en, der har et program klar. Det er Ross, Andreas og jeg, som står for det. Og så kommer vi og hyggetræner. Det er nogle, korte distancer. Det er sådan en intervalløb på mellem 450 meter og 1 kilometer, vores intervaller er på, ikke? Og så samlet set, så løber vi typisk 5-6 kilometer i alt, ikke? Ja. Bare i intervaller. Og så er der nogle bakkeløb, som afslutning. Det er super lækkert. Og som afslutning? Ej. Ja, det er fucking hårdt. Men det er jo ret sjovt, og der er god stemning, og vi er cirka til 12 mennesker hver gang. Så det er virkelig hyggeligt. Og det er gratis. Men du går bare op, og så er der program til en. Kridt løbskoene og kommer afsted. Ja, tak. Fedt. Hvad med din? Jamen, det er Gasolin Grill, vi mødes på i Carlsbergbyen. Det er med samarbejde med Paul Petersen Idrætsinstitut, hvor at vi enten løber 5 kilometer hygge pace 6.00, så alle kan være med, måske 6.30. Eller, hvis jeg lige har lyst, så bliver det intervaller, hvor vi så løber ind i Frederiksberg Have, og så laver vi enten bakkeintervaller eller normale intervaller. Det vil jeg lige for lavet af program. Så det er hver anden tirsdag. Så spiser I burger bagefter? Vi får limonade. Hvor lækkert. Ja. Jeg prøver lidt at se, om man ikke får en burger, hvis det kan lade sig gøre. Det kunne det være lidt lækkert at få en lækker cheeseburger bagefter. Ja, eller nogle procenter i hvert fald lige efter løbet, ikke? Og så kan de sælge nogle burger efterfølgende. Det lyder sgu da nice.
Så næste uge på tirsdag, der tror jeg, der bliver det ret stort. Mm. Hvor mange er I, cirka? Jeg tror, sidst der var vi de her 10-12 stykker også. Ja. Så, det er også dejligt hyggeligt, ikke? Altså, jo. Og så lærer man lidt nogle nye mennesker at kende nogle gange. Ja, lige præcis. Og der er der jo nemlig også de der folk, som der er hjernedød til at løbe, som der bare kommer og løber 5 km med en pace på 6.00, men så er der også dem, hvor der virkelig er nogen, der er max presset på 6.00. Og så det vi hjælper dem og sørge for, at de kommer sikkert frem og stadigvæk får en fed oplevelse ud af det. Det er ret sjovt og inspirerende at se. Vi var også i en meget blandet gruppe sidste gang. Der kom en kammerat, som jeg ikke har set i 15 år. Okay. Men han så min story, og han ville gerne prøve at løbe. Så, hey, hvordan går det? Det er lang tid siden. Okay. Jeg kommer lige forbi. Fedt. Jamen, så kan man hilse på hinanden, ikke? Ja. Men der kom også nogen, der var virkelig gode til at løbe. Altså, som har løbet sådan 100 mil løb. Det var så let for dem at lave det her program. Men de synes, det var skide hyggeligt, så de ville gerne komme igen, for det er en fed stemning, og så får man lige lov til at løbe og snakke lidt. Så man får også socialiseret lidt, ikke? Fordi det kan også være lidt kedeligt nogle gange at skulle ud og løbe 20-30 kilometer alene, ikke? Jo. Altså. Plus, du havde nok ikke mødt din kammerat, som du ikke har set i 15 år, hvis du ikke har lavet den her løbeklub. Nope. Altså, så det, på den måde, sociale medier kan godt være en god ting en gang imellem, ikke? Altså, nogle gange kan man godt sidde og scrolle lidt for lang tid, og så får man dårlig samvittighed over, at man ikke har lavet en skid inden den sidste time, ikke? Jo. Men til lige præcis sådan nogle ting, så er sociale medier super fede. Ja. Så vi håber på at se så mange som muligt i vores små løbeklubber. Jeg kommer næste gang, hvis jeg kan. Det kunne være dejligt. Sepp, er der ellers andet, du gerne vil sige til folk? God weekend. God weekend. Det er jo fredag nu her, hvor vi optager. Ja. Den kommer ud om nogle uger, den her podcast. Og så, god weekend til alle. Ja. Tak fordi I gad at lytte med. Tak fordi I lytter med. Og tak for det hele. Så ses vi på Hawaii. Ja tak. Vi krydser fingre for, at den træning går godt, og vi ser dig til verdensmesterskaberne om 3 år. Ja. Ja, maks 3 år. Maks 3 år. Men mindre det er om 2 år skal du kvalificere dig, og... Måske er det det samme år, at jeg så også skal lave det, men det ved jeg ikke endnu. Jeg har ikke lige været inde og læse om det. Men vi krydser fingre for lige meget hvad, fingre for mig. At vi ser dig til verdensmesterskaberne. Det kunne være fedt. Tak for den gang, Sepp, og tak fordi I lytter med. Hej!